Har du ikke strøm med? Ja. Nå nej, men det er sgu lige meget. Der er ikke noget stik i bilen. Jo, jo. Det er der er vel stik. Kan du ikke sætte i? Fordi jeg har puttet helt nye batterier i, og den er tæt på død allerede. Nå, wow. Shit. Skal vi stoppe og købe nogle batterier? Nej, jeg har en masse batterier, men det... Den suger for meget. Ja, jeg stopper den lige, og så prøver jeg lige, så jeg kan få den på normal strøm. Det var ikke et stort problem. Nej, det var faktisk... Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det du bliver skulle sætte stikket i. Sig stille, Sten. Det er første gang, Sten har fået lov til at spille håndelig IT-ekspert nogensinde. Første og eneste gang. Altså, jeg kommer til at sidde og have dit vilde armpizza. Jamen, jeg ved godt, det bliver... Det fint er det, så kan du sidde svede ned på min skulder, eller fordi ja. Jeg åbenbart er så meget lavere. Sten sidder og nej, men altså, det vi skal snakke om på den her tur, er det ikke, er det set siden sidst? Hvad har vi egentlig set siden sidst? Ja. Jeg har set alle Harry Potter-filmene, efter vi var i Harry Potter Studios. Det var lidt godt. Det var virkelig sjovt at være derovre, og det var virkelig sjovt at se alle filmene igen, lige efter hinanden. I løbet af 3-4 dage, se alle filmene. Synes du også, at dansescenen er det bedste øjeblik i... Dansescenen? Jeg blev ved med at sige, at Harry Potter han skulle gå for Hermione, mens Ron han var sur. Det synes jeg ikke var romantisk, men beggars can't be choosers. Og rødhåret har ingen sjæl, det ved vi godt. Så, Hvad er den bedste film, Hans? Af dem? Ja. Træerne. Ej, det er ikke træerne. Jeg ved ikke, om jeg synes, det er træerne. Det er ikke træerne. Hvad synes du så? Jeg kan godt lide... Hold kæft, Anders. Hvad er det fint? Jamen, det er fordi, jeg blander dem sammen. Det er, den næst er nogen, der er fæset. Okay, det er ikke The Deathly Hallows. Det er den før The Deathly Hallows. Hvad er det for en? Det er sekseren. Den kan jeg godt lide. Ja, den er også... Sekseren kan jeg godt den lide. Den er undervurderet. Ja, den kan jeg godt. Er det den, hvor Dumbledore dør? Ja, det er det. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Jeg tror ikke, der er nogen mennesker på den vestlige halvkugle, der ikke ved, at Dumbledore dør. Han er død i The Sixth Sense. Bare lige. Dør Dumbledore i The Sixth Sense? Ej, vi kan bare sidde og have et spoiler-afsnit. Ja. Vi kan bare sidde og spoiler film. De skal bare være et år gammel, ikke? Ja, jo, det er reglen. Hvad er det? Det var ligesom, hvad var det på en filmpodcast, jeg hørte, hvor de sagde, at man stadigvæk har det lidt dårligt med at sige, at han er død i Sixth Sense. Så sagde han også, det er ligesom at sige, hvornår går grænsen på, at man må spoile ting? Hvor lang tid skal folk have for at sige det? Det er ligesom at sige, at Sean Bean, er det ikke det, han hedder, fortjent en Emmy for sit arbejde i Game of Thrones sæson 1. Men han fortjente ikke en Emmy for sit arbejde i Game of Thrones sæson 2. Det er sådan lidt en gammel joke her. Ja, det ved jeg godt. Seks sæsoner inden... Jo, men det er lige præcis. Men hvornår kan man sige det? Altså, hvornår er det, at det er for sent at sige, at... Red Butler skrider til sidst. Ja, okay. Du har fået 80, næsten 80 år til at se den. Red Butler skrider til sidst. De lever ikke happy lever. Frankly, my dear, I don't give a damn. Okay, yeah. Yeah. Det er den, der hedder Barte med blæsten. Barte med blæst. Det er den bedst sælgende film nogensinde. Det er den, hvad nummer er det, 18. bedste film nogensinde. Er det ikke det på vores liste? Ja, det er ikke Barte med blæsten. Det er ikke Barte med blæsten. Har vi ikke det? Nej. Det kan vi selvfølgelig få. Anders synes, at Barte med blæsten er den 18. bedste film nogensinde. Nej, for I har sikkert jeres fucked up liste. I har sikkert Crossroads på 18. Hold da, vores liste. Det er også din. Og det var derfor jeg bitchede. Du kan ikke lige pludselig være inde og så ude af fællesskabet. Okay, fair nok. Ja, men jeg tror problemet i det her tilfælde er, at Hans ikke vil være med inde i fællesskabet. Ja, det er præcis det, ikke, jeg ønsker at være med inde i fællesskabet. Hans gider ikke at være med i en liste, hvor Crossroads er på 18. pladsen. Præcis. Crossroads. Ja. Den med Britney Spears eller den med den med Britney Spears. Okay. Den er lidt bedre end Coyote Ugly. Ja. Den er undervurderet. Jeg havde en kammerat, da han var 23 år, havde han Coyote Ugly sengetøj. Jeg så jo Assassin's Creed og Prince of Persia. Hvad synes du egentlig? Jeg har ikke set... Det var faktisk fordi, jeg så Prince of Persia, fordi jeg har set Okja. Og jeg synes, Jake Gyllenhaal i den, han er... Jake Gyllenhaal er fantastisk i Okja. Det må man sige. Ja. Han er en gal Steve Irwin. I hvilken film? Okja. Ja, undskyld. Ja, og så fik jeg lyst til at se Prince of Persia. Jeg kan ikke forklare, hvorfor. Hvad synes du om Prince? Det er faktisk, det kan du sige om alle, der har været inde og set den film. Ja, men set den mere end én gang. Nej. Jeg havde jo set den før. Nå gud, ej, føj, det skal du lade være med.
så god er den altså ikke. Nej, altså. Han er da pæn. Kunne du lige hvad hedder hun, Tilda Swinton i... Jamen, jeg synes også, hun er god i Dr. Strange, og jeg kan godt lide hendes whimsy. Jeg synes bare, hun spiller Tilda Swinton. Ja, tak. I alle sine film. Jamen, altså, det er den samme, altså... Yeah. Det er den samme figur på en eller anden måde. Yeah. Hun er sådan lidt for typecastet i øjeblikket. Altså, hun er jo ikke nogen tvivl om, hun er en vanvittig god skuespiller. Men når hun bare bliver ved med at få den der samme rolle... Er det ikke bare, fordi hun er ved at blive gammel? Hvor gammel er hun? Hun er 50 eller sådan noget. Er nogen, der har set Only Lovers Left Alive? Yeah. Ja. Den her ranket min bedste film. Det forstår jeg virkelig godt. Er nogen af jer, der har set den, der vandt Cannes for en del år siden, der hedder Onkel Bon Me, der kan huske sin tidligere liv? Nej. Fra Thailand. Nej. Det er egentlig mærkeligt film, jeg nogensinde har set. Hvor kom det fra? Også fra Thailand. Jeg ved ikke, det var fordi, vi snakkede om film. Det er rigtigt. Okay. By the way, jeg har set Salt. Det er også, nu taler vi jo om film. Vi hører, hvad jeg har set. Yay! Yay. Jeg har set Rejseholdet. Yay! Er du også helt vild med retsmedicineren? Michael Falk. Ja, han er sød. Han er, ja. Han har fået rigtig meget skulderpude i. Han har fået rigtig meget scorebudding. Scorebudding. Hvad fanden er det han? Det ved jeg ikke. Skulderpude. Nå, tak. Okay. Nå, for helvede. Hvornår har du set Rejseholdet? Det har jeg set... Et glødsted? Ja. Mm. Et glødsted? Hvad er et glødsted? Det er en by. Nå. Hvor ligger den? Barely en by. Hvad laver du et glødsted? Okay. Jeg har lavet kunst derude. Bare sådan random. Taget ud i skoven og lavet kunst. Jeg kunstnerer den derude. Hvad lavede du derude ud at lave kunst? Jeg vævede vejskilte med beboerne i byen. Det lyder som en mandrilsketch. Jeg står og væver vejskilte. Det er ligesom at sige, at jeg har taget pyramiderne med i håndbagagen. Det her er ikke nogen joke. Det var faktisk. Du er alt, hvad højrefløjen ikke kan lide lige nu. I hvilken forbindelse var du derude og væve vejskilte? Det er faktisk noget under 2017. Det hedder Kunsthallen og Landsbyerne. Okay. Hvor de sender kunstnere ud i små landsbyer. Og så efterlader dem derude? I en uge. Ja. Og så skal man lave projekter med folk. Ah, hvor fedt. Det var faktisk en god idé. Og så skal det være altså, blivende. Er det ikke cirka det samme, som de røde kemere egentlig gjorde med kunstnerne? Lige præcis. Sender ud i landsbyerne. Vores vej, at hun kom tilbage igen. Ja. Hvad er de røde kameler? Det skal med i afsnittet. De røde kemere, det er Pol Pot. Det er dem, der er godt... Det var dem i Cambodja. De kunne, og det er ikke ham, den tykke de sanger. De kunne... Altså, det er muligvis de mest drabelige styre, der nogensinde har været på den her jord. De kunne ikke lide dem intellektuelle, og med intellektuelle mente de bag set alle, der ikke var dem. Og så slog de dem alle sammen ihjel på ubehagelige måder. Og dem, de ikke stod ihjel, dem genopdragede de. På ubehagelige måder. Og de slog, jeg ved ikke... De slog en fjerdedel af befolkningen ihjel ved bag set at tæve dem ihjel. Eller arbejde dem til døde. Og dem, der reddede landet, det var sjovt nok, ironisk nok, Vietnam, efter amerikanerne havde trukket sig tilbage, invaderede de Cambodja og smed Pol Pot ud. Så Pol Pot er en af de største krigsforbrydere i det 20. århundrede. Og igen, det er ikke ham, den tykke operasang. Jeg har faktisk set det, den dokumentar om. Pol Pot? Ja, Pol Pot. Jeg har ikke set. Nej, det har jeg virkelig ikke. Nå. Anders er dokumentaren om Pol Pot's god. Jeg synes faktisk, det var... Jeg havde lidt svært ved ikke lige at flæbe en lille tår til sidst. Ej, the sick way. Den er simpelthen disgusting, den her. Men jeg synes også, de røde kmer, de hæver... Så vi flugs tilbage til i Asien. Ja. Hvad fortæl, Hans? En gang historiker altid. Nej, jeg behøver ikke at fortælle mere, det var bare... Nej, men du har ikke gerne hørt den sidste kommentar. Jeg hørte den ikke. Nej, jeg havde ikke mere. Fortæl, Hans. Du kan ikke genoptage samtalen med, jeg synes egentlig, at de røde kemere... Jeg synes, de røde kemere hæv stemningen i bilen lidt ned, så jeg forstår godt, hvorfor Anders havde brug for at lave en segway. Det er rigtigt. Men jeg synes, måske segwayen kunne have været til Vietnamfilmen. Og så tage den vej. Fordi den er den clever. Vietnamfilm er jo vildt opmuntrende, som regel.
Eller vi kunne have snakket om... nice comeback, Hans. Kunne, ja, sådan er jeg. Vi kunne have snakket om onkel Bonnet, der kunne huske sin tidligere liv også. Men du er den eneste, der har set den film. Ja, den vand kan, den er virkelig mærkelig. Den handler om en... Jamen, så er den jo god. Den er mærkelig, og den er der var en, der skrev, den fik David Lynch til at virke som Steven Spielberg. Wow. Er nogen, der ser Twin Peaks? Nej, den nye. Altså ikke det nye. Nej, jeg har set Twin Peaks. Ja. Jeg har ikke set den. Jeg har faktisk aldrig set Twin Peaks. Det skal du. Det synes jeg helt rigtigt. Men jeg hører bare, at det er noget med et anden sæson, så bliver det noget lort. Og så har jeg ikke rigtig lyst til at starte på det. Du skal ikke se de sidste 7 afsnit af første... Jamen, det kan man jo ikke sige til en. Jeg synes, du skal se det. Jo, godt, Anders. Jeg tror, jeg har set Twin Peaks 3 gange. Du starter fra starten af, og så stopper du 7 afsnit før. Du skal ikke holde op med at se serien, fordi det er trods alt den. Det kan godt være, at den er overhovedet ikke lige så god, men du skal jo se det. Altså, ja. Twin Peaks er en institution på en eller anden måde, ikke? Ja, jeg tror, jeg har set Twin Peaks 3 gange. Jeg har ikke set de sidste afsnit. Har du ikke det? Fordi ja. Jeg sådan er gået... Er det en trods? Nej, bare fordi sådan, så løb jeg alle tør at få lyst til at se den på en eller anden måde. Der sker noget ret vigtigt i sidste. Jo, men det ved jeg godt. Men, hvis men... du nogensinde skal se, kan man høre, hvad jeg siger overhovedet? På at blive meget vred på Troels. Troels? Ja, man kan sagtens høre, hvad du siger. Okay, super. Men det der meget vred på Troels. Troels. Jamen, jeg var ikke helt vred. Jeg var mere sådan... Wow. Jeg var mere, ja. Jeg troede, sig et eller andet upassende, så Hans kan blive sur på dig. Upassende? Hvad er det? Fortæl noget om røde kameler. Som... kameler? Ja, det er faktisk en god go-to. Sig noget om historie. Det skal nok pisse mig af. Ja, det vil jeg gerne lide. Okay, skal der ikke komme her, at den historieløse nisse i midten der? Jeg sidder sammen med to rigtige historikere. Fuck dig. Ved du hvad? Hans er lige så meget historiker, som jeg er. Det er rigtigt. Jeg vil godt lige sige, at Anders havde sagt de røde kameler. Det opfattede vi andre godt. Men I ville ikke ligesom... Jeg synes, vi behøver at tage på det mere end én gang. Det synes jeg ikke, der var nogen grund til at fremhæve, hvor mod scorebuddingen der, man kan kalde det. Det synes jeg bare en reel kommentar. Den er mega god. Så I nogensinde Super Carla? Nej, vi er ikke 60 år gamle. Hvad? Super Carla, det super, er ikke 60 år. Super Carla, altså undskyld mig, hvornår? Det er der efter, at jeg blev voksen. Ja. Det, og det burde også være efter, Anders er blevet voksen. Ja, det er også lidt det. Ja, Super Carla, det er sådan noget, som man læste om i weekendavisen. Det er sgu da tusse gammelt. Ja, det er ikke gammelt. Ja, det er da... Det er der fra 60'erne, 70'erne. Det er med det der Rolling Stones introen. Okay, det er overhovedet ikke det, jeg tænker Super på. Carla, er det ikke sådan noget for nullerne? Det var også det, jeg tænkte, er det ikke sådan noget for nullerne? Min lille... Jo, der er noget for nullerne. Det er der start 80'erne, er sådan noget af mit bud. Nej. Det er før, jeg tager man selv i sexskolen. Ja, det der Renate Simonsens børnebøger. Ja. Det der Super Carla. To Google! Prøv lige at google Super Carla. Der er altså også noget DR-børne-noget. Med sådan en lille pige, der render rundt. Det der sort-hvid. Ja. Hun render rundt med sådan et lag. Nej, men det er ikke sådan noget på Toftegade eller Grønnersgade eller et eller andet lortegade. Sonja fra Saxogade? Ja. Nej, det hedder Super Carla. Sofie, er du ikke med mig på den? Jo, jeg er med. Jeg er bange for, at Anders har ret. Det piner mig lidt. Nej. Super Carla, TV miniserie fra 1965. That's the first in i øvrigt i filmstarks historie. Anders har ret, eller hvad? Jeg vil sige, jeg havde også ret. Jeg tror, han er vegetar, fordi hun er vegetar, ja. Så er det nemmere, så er det nemmere ikke at spise. Yes. Han er faktisk tabt. Det er fordi, han har tabt sig også. Er det her en anklager, Antovi? Så du anklager mig? Jeg synes faktisk, det er ret led, det der foregår. Det synes jeg også. Hvad er det for noget, Antovi? Det er fordi, vi body shamer Hans. Nej. Hvad så er han din fat fuck? Skal du ikke holde op med her? Det var mere for at forklare, at det... Det er klart, han vil. Men skulle du spise noget mere karl? Skulle du til at spise noget? Hvad så, Hans har noget grøn langkål? Skal vi ikke nok snakke om Spider-Man? Jo, okay. Hvad er den bedste Spider-Man? Hvorfor har vi brug for en Spider-Man? Etteren. Hvad er den bedste Spider-Man? Den første. Fra 2001. Jo, men der er fem. To. Ja, der er fem Spider-Man. Og det er nummer to, der er den bedste. Den med Doc Ock. Nej. Jeg kan bedst lide Doc Ock også. Men jeg synes ikke, nogen af dem er fantastiske. Altså, Alfred Molina er det nok den bedste skurk. Han er den bedste skurk. Altså, men filmen er ikke bedre. Jeg synes, Andrew Garfield er den bedste Spider-Man. Nej. Nej. Det er Tobey Maguire. Nej. Jeg kunne godt være på, hvad hedder det, Andrew
Garfield-vognen. Nej, Tobey Maguire, han er mere nørdet. Jamen, nogle gange er livet for kort til Tobey Maguire. Men problemet med Garfield, det er ham der, den fæsende Green Goblin. Ham der også med i Valerian. Ja, det er rigtigt. Oh, ja, han er dårlig. Dane DeHaan. Ja. Ja, det er rigtigt. Hvordan fanden er han blevet skuespiller, altså? What is that? I don't know. Korean? Please turn it off. Rest. The menu is all in Korean now. I don't know what to press. Why is it so much angrier than the other voices? Why don't we just... Funny, it doesn't like when you touch it, okay? Just leave it alone. Let it calm down. That's a bad trick for now. I should see more. See? Yeah. Altså det er op på Hobro, og så skal du tage en afkørsel på holde... der står Skive. Mors! Jeg hader mit liv lige nu. Mors! Mors! Fordi alle dem, der har siddet og brugt 1000 milliarder på at udvikle det der system, for at det skal være let, det er en svil i ødelagt. Mors for satan! Mors! Men systemet er så smart, der er ikke nogen, der ikke kan finde ud af det. Det er sgu da også det smarteste, at man bare råber morsen i den. Jeg er i gang med at prøve at finde ud af, hvordan det kommer til mors, men vi kan ikke finde ud af at sætte navigeringen-tingen til. Jeg tænkte, at vi ikke skal køre galt, fordi... Fordi det er træls. Vi vil gerne have den til at sige, vi vil gerne tale til. Jamen, så skal du snart bruge taleknappen der. Tale. Det der er sådan talefidle på højre side af rattet. Jamen det kunne jeg da ikke vide. Mors. Mors. Find en adresse. Indstille maksimum temperatur. Nej! Jeg synes, vi standser. Jeg kan ikke klare det her. Hvordan kan det være så fucking... Sorry. Find en adresse. Ej, det er varmt. Anne-Sophie, din fucking... Mors. Det der med bilen eksploderer, bare midt på landevejen. Ja, hvorfor er der så varmt lige nu? Anne-Sophie, get a grip! Jeg skal tisse. Det er sådan, det startede på Apollo 13. Mors! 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 Anne-Sophie, det er så varmt lige nu! Og vi sidder så tæt. Det ender med, at bare Anders bliver et væsen, hvis det her fortsætter. Okay, Troels. Du trykker på knappen, så siger du, find en adresse. Nej, så har I skruet ned for varmen. Ja, okay. Kan du ikke mærke det? Nej, du er... Find en adresse. Mors. Nej. Find en adresse. Sig det igen. Jeg forstod det ikke. Du kan sige AM, FM, USB eller navigation. Hvis der er til at slutte en telefon, kan du sige ring til efterfulgt af navnet på kontakten. Eksempelvis ring til find Anders adresse. Ring til Mors. Efterfulgt af telefonnummer. Eksempelvis. Så. Find en adresse. Du kan sige AM. Ja, bedste film om overophedning. Det er faktisk en... Det er faktisk et godt spørgsmål. Ja. Jeg går ud fra, at du siger Sunshine. Nå, ja. Nej, men det er faktisk... Ej, jeg vil faktisk sige Volcano. Ja, tak. Jeg skulle... Volcano. Ja, okay. Altså, er det bedste film, hvor resultatet er overophedning, eller er det bedste film med varme? Det er op til dig selv. Ja. Okay. Altså, jeg sad også tænkt sådan noget, The Day After Tomorrow. Er det rimelig koldt i den? Jo, men det handler vel om overophedning. Gør det ikke? Ej, vi skal til Vikingbogen Fyrkat. Ja, den er fint. Det er ret til at fyrkant. Det kan vi godt nå. Det har vi tid til. Men er der et toilet der? Det kunne da godt være. Jeg tror, at der er en vold, man kan tisse om bagved. Ja. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Jeg har buksedræk på, hallo. Nej, man må faktisk ikke tisse op af fortidsminderne. Der er langt til vores. Der er rigtig langt til vores. Spjæl, fordi vi lige har kørt 5 km på generalen. Ikke, at jeg har noget imod det, for jeg kan godt lide fyrkant. Kan vi sidde inde i bilen og se det der viking? Ved du hvad? For satan. Du vil gerne... Hvordan kan du holde det ud, Sten? Kan vi sidde inde i bilen og se det? Der foregår et eller andet deroppe. Åh, oh, nej. Nå, der er selvfølgelig... Der sidder også... Alt for mange mennesker. Nu synes jeg nok lige godt, I kan trække det der tilbage med Randers Regnskov. Okay, er det ikke bare derinde, der er sgu da sådan noget hippie-vikingelejr. Der er vikingefestival. Det er det, der er.
Det kan godt være, at det ikke er nu, vi skal på fyrkat. Det er ikke nu, vi skal på fyrkat. Bang! Spider-Man. Hvad er der at sige om Spider-Man? Helt seriøst, hvad er der at sige om Spider-Man? Den nye Spider-Man eller franchise? Jamen, nej, jamen, helt reelt, jeg vil gerne høre, hvorfor har vi brug for tre nu? Det er den mest populære superhelt nogensinde. Er det det? Ja. Ej, han er nok mere populær end Batman. Ja, det er han. Og Super. Både Batman og Superman. Både Batman og Superman. Ja, Spider-Man er den mest sådan genkendelige superhelt i USA. Er det virkelig? Ja. Okay, hvor mange? Altså, Tobey Maguire, han fik to film. Tre film, undskyld. Vi snakker ikke om den tredje, men han fik tre film. Hvad var det, den tredje handlede om? Det er den, hvor han... Det er Venom, ja. Den er godt. Og det var der, hvor de lavede Sandman, en... Eller hvad han hedder? Var det træerne, de lavede to udgaver af? To udgaver? Ja. Altså ikke som blev udsendt, men en DVD-udgave, der skulle være bedre. Nå, nej, det har jeg ikke hørt. Jeg har kun set biografversionen, tror jeg. Der skulle være en 3,5, som skulle være blevet klippet bedre sammen. Er dansescenen så ikke med? Der er så meget, der er ringe i den film. Jamen, det er den nemlig. Men det er jo så også mest den film, der tjente flest penge på åbningsdagen. 156 millioner dollars. Nu gjorde Troels det kedeligt igen. Kan vi ikke lade være med at snakke om box office? Okay, Andrew Garfield, han fik to film. Han fik to film. Ja. Og der var den der geniale en med Jamie Foxx. Nej. Der er aldrig nogen, der har sagt den sætning. Toren. Er det ikke dig, der påstod, du ikke kunne lide Jamie Foxx? Jo. I sidste afsnit af filmsnak. Jeg kan ikke lide Jamie Foxx. Men det er jo fordi, at Anders er fuldstændig inkonsistent i hans holdninger. Men han var altså lidt sjov som ham der Electro. Jamen, han var så dum. Det var der, hvor der gik det der Charbel-Chil-Char-show ind. Ja, ja, hvor lige pludselig begyndte de at have techno-fucking-show i den der film midtvejs. Var den første, den første Andrew Garfield, var det også en origin story? Jeg kan simpelthen ikke huske. Ja, det var så. Det er med Crocodile Dundee nede i kloakken. Ah, det er rigtigt. Wow. Okay, jeg tror, har jeg overhovedet set den her film? Det der, hvor han svinger på alle kraner. Det der, hvor alle kranfører i New York kollektiv, de vælger lige at dreje den er alle kraner. Det er en meget fin sådan, scene, men den er godt nok dum. Nej, det er ikke en fin scene. Nej, men altså, jeg forstår godt, at de ville med den. Det er jo egentlig sådan. Men det er jo en anden kvindelig... Ja, det var, Gwen Stacy, der var i Amazing Spider-Man. Emma Stone, ikke? Ja. Kirsten Dunst eller Emma Stone? Emma Stone, selvfølgelig. Emma Stone. Er I på Dunst? Ja. Er I Dunsten? Ja. Altså det eneste problem med Kirsten Dunst, det er, at der er absolut ingen ordentlig kemi imellem Tobey Maguire og Kirsten Dunst. Det kan man sige, det var der måske sådan lidt for meget kemi imellem Emma Stone og Kirsten Dunst. Emma Stone er lidt quirky og er lidt spændende. Kirsten Dunst, hun er så vanilla. Ja, der er da ikke noget galt med, der er meget... Nej, men... Er det fordi, hun tager... Fordi de knaldede på sættet, ikke? Eller? Gjorde de det? Hvem knaldede på sættet? Oh, knaldede de på sættet? Det går jeg ud fra. Did they do the dance with no pants? Fordi, jeg var der ikke. Det er bare fordi, Sten han går ud fra, når der ikke er noget kemi, så er det fordi, de... Ej, men der er ingen... Det er ingen tidspunkt, man er professionel, det er når sådan kemiløst. Det er Joey lige præcis, den kommer fra Friends. Nå... Det er derfor, Joey altid er så dårlig, siger han. Fordi han altid knalder. Han knalder med dem. I get it. Ej, men der er jo ingen kemi imellem Kirsten Dunst og Tobey Maguire. Selvom Emma Stone, hun ligner lidt mere en, der lugter sådan lidt af sommerhus, så tror jeg, at det er du fandme nødt til at forklare nærmere. Nej, ikke faktisk at købe sådan en kolonihave. Ja, hun lugter af kolonihave. Hvorfor lugter hun? Lugter af kolonihave. Hun ligner en, der lugter af kolonihave og sommerhus. Hvorfor? Det giver ingen mening. Fordi man kommer ind. Hvornår kommer du ind? Og der lugter sådan lidt. Det er meget hyggeligt og lidt af ferie, men også lidt indelukket. Der er en ting, jeg vil gerne sige, at den her film får minus en stjerne, hvis der kommer en sætning. Og det er, with great power comes great responsibility. Selvfølgelig kommer den. Jamen, så får den en stjerne ned, fordi det er pisstræt. Jeg gider simpelthen ikke høre den kommentar længere. Jeg synes, noget, der kunne være sjovt at lægge mærke til, som jeg har ikke læst anmeldelsen, jeg så det i en debatoverskrift, det er det hans suit, der gør ham... til Spider-Man, den her film. Altså, der er selvfølgelig det der med, at han får superkræfter, men åbenbart skulle det være med, at det virker mere som om, at det er hans suit og hans gadgets og sådan noget, der gør ham til Spider-Man, og ikke så meget... Det er ikke en radioaktiv edderkop. Jamen, sådan lidt som om, at han er mere... Der er lidt mere Iron Man over ham på en eller anden måde, ikke? Okay. Nej, det er nederen. Jamen, jeg kunne egentlig godt tænke mig at lægge mærke til det, fordi... Men er det ikke i overensstemmelse med tegneserierne? Nej, der bliver han jo bit af den der. Gør han det? Ja. I de oprindelige? Ja, og så har han the suit, der passer til, ikke? Men han er en spider. Altså, han bliver
Spider-Man, Spider-Man. Edderkoppe-man. Edderkoppe-man. Spider-Man can. You smell it? Bat! Napalm, son. Nothing else in the world smells like that. I love the smell of napalm in the morning. No. Bedste Vietnam-film. Ja, det sad faktisk... Det, nu vi snakker om... de røde kameler. Tropic Thunder. Åh, nej, Anders. Ej, det mener jeg faktisk det ikke. Det mener du ikke. Nej, min mening er faktisk Platoon. Og jeg tror faktisk, jeg er... Jeg ved godt, at alle man skulle sige Apocalypse Now. Nej, det skal man ikke, for den er kedelig. Og jeg, eller Full Metal Jacket. Men Platoon er ret sej. Men Platoon er sej, og jeg synes, Platoon er... Jeg ved godt, Full Metal Jacket måske er sej med overgangen mellem... Full Metal Jacket er fantastisk. Jamen det er den, det er den. Men jeg synes måske, jeg kan godt lide det der interplay, der er i Platoon mellem de forskellige grupper. Det synes jeg er ret fedt. Mellem de der forskellige grupperinger, der er med de sorte og dem, og sådan, som repræsenterer sådan de forskellige sådan indstillinger til krigen og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Og det kan godt være, at det er meget en krigsfilm, men jeg synes, den er, det er en sej film, jeg er helt enig. Det er sådan, meget lang tid siden, jeg har set Platoon faktisk. Det er en god film. Det er jamen, det, jeg skal også have den genset. Så er der... hvad hedder det? Hvad så entropi? Der er, hvad er det, det hedder? The, skal hvad vi snakke om Spice World film i stedet for? Nu gik filmen også ud. Hvad den hedder, den der? Deer Hunter? Ja, jeg synes faktisk, Deer Hunter er den bedste. Den er også god. Ja, den er god. Jeg synes faktisk altså, også, at Apocalypse Now er lidt kedelig. Men det kommer an på, hvad er det, man leder efter en Vietnamfilm? Er det, at man gerne vil have en krigsfilm, eller vil man gerne have... Man leder i hvert fald efter ikke at kede sig. Ja, okay. Jo, men det jeg mener, det er, vil du have en film, der viser, sådan, altså, hvad det gjorde ved samfundet, hvad det gjorde ved soldaterne? Vil du have en krigsfilm? Vil du have en blanding af de to? Og... Men altså, hvad hedder den? The Deer Hunter er fandme også en lang film med nogle, vil nogen mene, givetvis kedelige det synes sekvenser. Jeg. Det synes jeg. Altså... Jeg synes, det er en, den er alt for lang. Jeg synes, den har nogle super fede ting. Jeg synes, den er så, så lang. Hvad med Rogue One? Rogue One? Ja, det minder da også lidt om en krigsfilm. Men det er ikke en Vietnamfilm. Nej. Den foregår altså i rummet. Det ved jeg godt. It's in space. Men. Men i virkeligheden, så de onde, dem kan man se som Nordvietnam, eller det militærindustrielle kompleks. Er det det, du mener? Ja, det er lige præcis det, jeg mener. Tænk det. Wow. Ja. Kan du lide The Killing Fields? Vil du anbefale Anders at se The Killing Fields, så han kan lære lidt om Kimmer Pablo Escobar? Nej, det var ikke Pablo Escobar. Nej, Anders! For fuck's sake, Anders. Han er simpelthen bare en historieløs nisse. Hvad hed han? Pol Pot. Pol Pot. Pol Pot. Eller a.k.a. Pablo Escobar. Ingen S'er der. Han, det ved jeg ikke. Det er også lidt mere nævnt en anden film, der handler om folkemordet i Kambodja. Nå, det ved jeg ikke helt. Jeg kan godt, jeg synes, jeg vil anbefale at se den, men jeg synes godt nok også, den har nogle problemer. Ja, den er også lidt lang og kedelig. Det er den nemlig også. Men Anders, du vil kunne lide den, fordi den er med Sam Waterston, ja. Og han har været med i The Newsroom, så kan du per automatik lide den. Det har den gamle, ikke? Jo. Ja, han er rigtig hyggelig. Han er ikke hyggelig. Han ikke er hyggelig i den her film. Det er ikke så meget, det han er hyggelig. Jeg synes faktisk, det er ikke ham, der er problemet i den film. Nej, det er det virkelig ikke. Jeg synes, og det her det lyder forfærdeligt, når den handler om folkedrab og noget, der virkelig er sket. Jeg synes, den film er alt whiny. Jamen, jeg mener det faktisk helt seriøst. Wow. Jeg mener det. Jeg mener det på den måde, at den tager sig selv. Den her film, der er som om alle har været... Du ved, alle har sagt til sig selv, det her det er en rigtig vigtig film. Det er en rigtig... Altså, der er intet sjovt ved den her, det skal der heller ikke være. Men den er... Og det er ikke, fordi den skal være fyldt med sådan jokes og sådan noget. Men den er for... Men den er givetvis også noget af det første, som amerikanerne lærte om folkedrabet om folkedrabet i Kambodja. Ja, helt enig. Jamen det, og den måde kan man jo ikke sige noget ondt om. Nej, men det er altså en af de der ting, der er jo... vi har snakket lidt om den her sequel sickness, der har ramt Hollywood, og især i USA. Ja, har ikke været i mange år efter. Nej, det er jo først faktisk her... Nej, fordi der tænker du på, at det er en sickness, sådan... kunstnerisk. Jeg tænker, ja. Ja, og det er fuck det. Okay. Ikke vigtigt. Nå, okay, det er noget altså, nej, fordi der er kommet en sickness i, at man kan ikke tjene rigtig gode penge på sequels længere. Nå, og det er skidt for nogen film i hvert fald. Jamen, altså... Sequels primært. Jamen, og det er fordi, de bare sådan... Prøv at sige det men, igen. Men det, jeg synes faktisk, okay. Altså det der... Men de havde jo egentlig regnet med, at Despicable Me ville... kunne ligesom løse op for det her sequel sickness, og måske var den ikke så slem alligevel. Men
træerne eller toren? Med træerne. Okay. Og der fandt de faktisk ud af, at den underperformede alligevel ret voldsomt. Altså, det er ikke sådan, at de tjente, at de ikke tjener penge på filmen. Er det ikke, fordi alle er trætte af Minions? Jo! Nej, man kan ikke være træt af Banana! Banana! Se den. Jamen, det betyder ikke, at jeg vil se filmen. Men jeg var faktisk... Jeg er glad indeni. Men jeg var faktisk inde og se filmen i søndags. Var du ved at se? Jeg har været inde og se Despicable Me 3. Thumbs up. Thumbs down. Thumbs down. Ja. Kunne du lide 1'eren og 2'eren? Jeg synes faktisk, 1'eren er okay. Men det er fordi, it's so fluffy. It's so fluffy! men altså, men det, var, det var interessant, at virkelig, der er ikke nogen... Den eneste film, som, som Thor og som Sigurd, som har performet godt, det er, hvad hedder det, Guardians of the Galaxy 2. Ellers er alle andre... Hvad med War of Planet of the Apes? Jamen, den er jo ikke udkommet endnu. Men det der er forskellen, det er, hvis man kigger på... Og det er så, man siger, er det en sequel sickness, fordi det er en Thor, så gider vi ikke at se den. Eller er det simpelthen fordi, at Hollywood bare har smidt ringe film ud det her år? Hvor gammel er den her teori, eller hvornår er det? Er det... Den har kørt de sidste hvad hedder det, halvandet år nu. Halvandet år, okay. At der er den her sequel sickness. Fordi er det ikke, fordi folk er trætte af, at det er de samme intellectual properties, der kommer igen og igen og igen og igen? Jo, men det er det, man er lidt i tvivl om. Fordi jeg mener, det er jo ikke som om, at de starter på nye. Alle de film, der får to år, det er jo sådan kendte, gennemtærskede altså franchises og intellectual properties. Jamen Hans, det er hele det der ideen, det er vi der, hvor vi ikke... Fordi filmen er jo så dyre i dag, at man vil være sikker på, at man får sin investering hjem. Og det er jo derfor, at der er den her sequels. At man arbejder med det, ja. Men det der så... Men, og det kan man... Men der ligger også noget i, at der er to store tests lige nu. Det er Spider-Man, og det er War of the Planet of the Apes. Ja. Fordi hvis de to, fordi de har faktisk fået rigtig gode anmeldelser, og det er faktisk de eneste sequels, der har fået sådan rigtig gode anmeldelser i år. Det er Spider-Man og War of the Planet. Det er Spider-Man og War of the Planet of the Apes. Og det vil faktisk være at sige, om hvis de performer godt, så tror jeg stadigvæk, man vil stadigvæk fortsætte med at se rigtig mange den her, hvor vi bare laver franchises og laver nye 2, 3, 4 og 5. Så håber jeg, at de bomber helt vildt, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja. De to film? Ja, fordi hvis det er det, der betyder, at man holder op med, og at man måske prøver at satse på... Original content. For eksempel The Accountant. For lige at bringe... Det var nok ikke den film, jeg havde forventet, du ville tage op. Jeg vil gerne nævne en vanilla film, der er ganske fin, men vanilla... Kunne du lide den? Jeg elskede den. Det er en super fed film. Men elskede det? Jo, jeg synes, den var rigtig god. Det var en 4-film, det var okay. Ja, men jeg synes, det var en rigtig god. Altså, jeg vil gerne se mere. Det er jo selvfølgelig ikke John Wick. Der kommer også en toer, Hans. Gør du det? Ja. Yes! Selvfølgelig. Nå, men det er okay. Nå, men er det selvfølgelig, fordi det er jo ny... Du er faktisk lige... Nu er jeg lige fuldstændig under... Nej. Nej, for det er en ny idé. Så fordi han synes, det er fedt. Nej. Prøv lige at høre. Lige lytter. Planet of the Apes, det er jo ikke ligefrem nyt. Spider-Man, det er ikke nyt. Spider-Man, der kører vi på tredje iteration og ren nummer. Det her, det er faktisk også tredje udgave af Planet of the Apes. Hvorimod, The Accountant... Det er til, ikke? Nej, men det er jo så lidt det, ikke? Hvorimod, det her, The Accountant var en ny film i et nyt univers... Hvor man for en gang skyld ikke tænkte om det her, det er åbenlyst origin-filmen. Altså, hvor man faktisk, hvor det kunne være en enkelt historie, ikke? Så jeg synes, jeg kan så godt lide det, jeg er glad for, at der kommer en toer. Men jeg synes, det er så sjældent, at man ser noget i dag, hvor man ikke næsten ved, om nu skal vi trækkes med den her karakter, selvom det er fedt flere gange. Ikke? Men Hans, jeg kan godt se det der med, at du synes, at... Altså, jeg synes jo faktisk, at det ville være fint, hvis sådan en som Spider-Man og War of the Planet of the Apes klarer sig godt. Fordi at de får virkelig gode anmeldelser, bliver jo italesat som gode film. Og jeg vil hellere have, at vi kommer frem til at sige, det folk går ind og ser, det er fucking film. Ligegyldigt, om det er en 2'er, 3'er eller en original film. Ja. Det er, om de er gode eller dårlige. Om det er selvfølgelig, det kan jeg ikke. Bibelcamping, det er jeg selvfølgelig ikke. Fuck, man.
men når vi nu er, nu siger vi Spider-Man. Squirrel. Ja, Spider-Man har fået gode anmeldelser. Ja. Åbenbart. Det vil jeg ikke. Jeg har ikke set nogen. Så derfor vil jeg gerne høre, og så kan vi jo tage den i rækkefølge, derfor overrækker jeg min mikrofon til Hans Philip lidt. Hvad er jeres forventninger til den film, I skal ind og se? Så hvis vi nu starter med Hans Philip. Nu synes jeg, du gør det meget seriøst og interessant. Ja. Jeg har ikke rigtig set nogen trailers, så jeg har ikke rigtig nogen forventninger. Ej, jeg tror faktisk, de er ikke særlig høje. Mine forventninger. Ja. Troels? Jeg har faktisk okay høje forventninger. Jeg synes, det lige efter den, Civil War, han var der og tænkte, det skal sgu nok blive meget sjovt. Så der tænker jeg egentlig, det er meget cool. Jeg går ind med et åbent sind til den her film. Jeg er jo ellers sådan lidt virkelig som alle andre. Hvorfor fanden er det, vi skal have en til? Men så begyndte vi at se alle trailerne, og der har bare været det her onslaught af trailere for den her film de sidste halvår, hvor vi bare nærmest ikke har kunne åbne IMDb eller noget, uden at der er kommet en ny Spider-Man trailer. Jeg synes simpelthen, jeg gider ikke se mere om det. Så jeg blev sådan irriteret på det, men nu begyndte anmeldelserne fra USA at komme ind. Ikke fordi jeg læste det, men jeg sådan kunne se, hvad der var på Metacritics og sådan noget der. Der alligevel, så får den jo gode anmeldelser, og så tænker jeg egentlig, okay, så har jeg måske fået det her åbne sind tilbage igen. Fedt. Nå, men Hans, hvis du ikke skal tale om jordbærboder og bibelcamping. Det er det, min selvbiografi kommer til at hedde. Jeg synes, han virkede rigtig sympatisk. Jeg er meget enig med Troels. Jeg synes, det var hans indslag i Civil War var virkelig underholdende. Og altså, han virkede som en lidt... Sofie, nu taler jeg. Nu er jeg talebold. Jeg er så trist over, at Iron Man ser ud til at have en stor rolle i den her film. Har vi virkelig brug for det? Kan han ikke stå med sig selv? Og Iron Man er sådan blevet min hade Marvel-filmfigur. Altså, jeg gider ikke Robert Downey Jr., der kommer og spiller Robert Downey Jr. og selvsmagende fis. Det gider jeg virkelig ikke. Jeg håber, den er god, for jeg synes, han virker som en sympatisk skuespiller. Og sådan lidt let, men jeg har fået hele plottet at vide gennem trailerne. Så på den måde er jeg enig med Troels. Jeg har ikke meget lave forventninger, desværre. Jeg har nok lidt ligesom Troels, at baseret på Civil War, så er jeg egentlig lidt hook på ham, fordi jeg kunne synes, at det var meget sjov. Jeg håber så, at der bliver meget mere sådan noget high school-gøjl over filmen. Nå, ja, det håber jeg. Og så faktisk meget lidt skurken, fordi jeg er ikke... Baseret på traileren er ikke helt solgt på Michael Keaton som den der flyvende ravn, eller hvad det er, han er. Jeg tror altså, han skulle være god, faktisk. Ja, men... Hvad synes du om, at Iron Man er med? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg kan egentlig stadig godt lide Iron Man. Ja. Det siger mig ikke. Okay. Hvad tror du, den får? 3, 4, 2? Jeg går ind og håber på en 4. Okay. Men jeg er bange for en 3. Ja. Det er min umiddelbare forventning. Men jeg elsker Spider-Man. Jeg synes, det er en fed superhelt, okay. Og det er nok min nummer 2 efter Batman, tror jeg. Ja. Det er faktisk Spider-Man. Ja, okay. Så. Jeg bliver bare nødt til at spørge, hvad fanden er det ved Civil War, der får jeg til at tænke, at Spider-Man er sej? Han var sgu da super sjov. Han var jo ikke irriterende. Nej, det er jo det, Spider-Man han er. Han er sådan en fesen scene. Nej, det var da en god scene. Han var sjov, og det var da... Det var ikke rigtig sjovt. Det var sådan påtaget. Undskyld, jeg tog fejl. Det var påtaget sjovt. Ja. Hvad synes du det? Det synes jeg. No. Det er sådan, nu siger Spider-Man noget sjovt, og nu skal vi grine. Det er lidt ked af, men scenen var ikke rigtig sjov, som den skulle være, og den var heller ikke storladen, som den skulle være. Altså. Helt oprigtigt, det var en underholdende scene, og jeg synes, Spider-Man var underholdende i den. Ja, det synes jeg også. Er jeg den eneste, der synes, at han er lidt for ung? Det er det, der er interessant. Ja, det er godt, men derfor kan man da godt være uenig i det valg. Nå. Jeg synes, det passer meget godt til hele det der crew af 40-årige, der render rundt i spandex. Ja, så synes jeg faktisk, det er meget forfriskende, der kommer en... I dag. En... Ja. Skal vi op og have øls op? Hvor har I de her fiskesvær henne? Til 5 kroner? Går bare længere nedad, og så er der en ø i de hvide kasser. Okay, mange tak skal du have. Han vil bare forbinder reality-tv med grænsehandel. De unge mødre. Dårlige mennesker. Hvor var det, vi startede? Og så hende der, Anne-Grethe Bjerrum Riis. Anne-Grethe Bjerrum Riis. Hvem er det her? Hvad fanden har hun nu med det at gøre? Hun kører sgu da ikke til grænsen. Det ved du ikke, hun gør. Hun kunne godt være. Hun laver da bare film om Hvidstensgruppen. Ja, tarot. Det er der ikke noget galt. Og tarot. Ikke tarot. Tarot. Det er noget andet. Den dæmoniske hest. Det er nogle kort. Tarok. Fuck that. I don't give a shit, altså.
Nå. Hashtag rebel. Jeg tror ikke, det er særlig rebelsk ikke at kunne lide tarok. Nej, det er rigtig nok, at det er ikke sådan. Jeg ved ikke, jeg frygter jo lidt, at jeg godt vil kunne lide filmen. Jeg kan jo mærkeligt nok godt lide Hvidsten-gruppen. Så... Nu kører vi forbi en af Skives rundkørsler. Nå. Der er 13 i alt, hvis jeg husker ret. Ej, det er en trist videre. Den trist... Er det en trist cirkel? Skal vi videre, eller hvad? Ah, prøv lige at se den. Nej, jamen han... Nå, nej, undskyld, det var den ikke. Hvad satan? Jeg vil gerne have slik! Hans, hvad synes du om fidget spinners? Jeg troede, den kunne mere. Men den kan det der? Det skuffer mig, at det er blevet en ting over hele verden. Det er det dumme. Jeg formoder, at jeg skal lide. Indtil jeg er solgt, selvfølgelig. Ja. Ja. Ej, den er... Og så kan man se, den køre rundt. Ja. Så. Ja, der har selvfølgelig en vis... Hans. Okay, så man... Ja, hvad? Har du set traileren til Star Trek? Nej, det har jeg faktisk ikke. What? Ja, nej, og det er faktisk med vilje. Jo, undskyld, hvilken af dem? Discovery. Den der kom, tak Anders. Den helt nye, eller den der er kommet, som var den første ude? Ja, den helt nye. Den har jeg ikke set. Hvorfor? Det ved jeg faktisk ikke, fordi jeg tror, Det troede du var tricky. Ja. Uha. Jeg har hørt nogle gode ting omkring den serie, omkring hvordan de overholder kanonen og sådan noget. Det jeg ikke bryder mig om, det er dem, der skal være Klingons, der ser ud som om, de er blevet bidt af en giftig slange, eller sådan et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med dem. Jeg håber, der er en forklaring på. Hvilke Klingons kan du bedst lide? Selvfølgelig kan Original jeg... Series? Original Series, eller... Jeg kan ikke... Sjovt nok, dem fra Original Series, det er de mest... Det er jo fuldstændig sygt. Jeg kan bedst lide TNG, DS9 Klingons. Mind mig lige om, hvordan Klingons ud. Jeg har set sådan en... Der er sådan en brun mand med sådan en... Det er Worf, og han er sådan en rich. Det er sådan, Klingons skal se ud. Okay. Kommer der Kardashians med i? Will the Kardashians cooperate? Kardashians? Ja. Hvad? Jeg går stærkt ud fra, at der er Kardashians med i. Hvad betyder det, at der er Kardashians med i? Det aner jeg ikke. Men de er jo med i alt. Er Kim Kardashian med i den nye Star Trek? Ikke de Kardashians. Jeg er virkelig forvirret lige nu. Det var det, jeg svarede på. Det er meget fint, når en svin griner. Hvem er The Kardashians? Hvem er The Kardashians? Er du tricky? Nu er jeg med! Bare det pinligt! Jeg er nødt til at slå jer alle sammen ihjel, så I ikke kan fortælle nogen det her. Jeg forstår ingenting lige nu. Anne hun sagde The Kardashians, som er en race for DS9. Jeg hørte The Kardashians fra reality-tv-familien. Dem med de store patter, der ikke kan noget. Ja, de er også store bagdel. Hvad er det for nogle patter, der kan noget? Hans, jeg skal bare lige... Så Anne-Sophie skulede der lige i Star Trek. Og yes. Helt vildt! Og jeg svarede på det værste, man kunne lide. Det værste overhovedet. Hvor er det fedt! Hvor er det dårligt. Hans, du har lige mistet... Alt! Det er pinligt. Hvad hedder... Ja, det var... Ja. Nå, hvem skal jeg fidget spinne? Nej, hvor var det nederen. Jeg tror ikke, The Kardashians er med, hverken Gold Ducat eller dem med de store røve. Hvad er værst? At du ikke kan forskel på Star Wars eller Star Trek i hver andet afsnit, du er med i af filmstak? Eller det er faktisk, at du så fejler The Kardashians? Jeg tror ikke, der er nogen tvivl om. Jeg tror ikke, der er noget, der er værre. Det er inden jeg forvekslede The Kardashians med The Kardashians. Eller gik ud fra, at det var... Men faktisk, så kan en eneste måde, jeg kan redde det på, det er, at jeg gik ud fra, at Anders Fri ved så lidt. Men det viste sig jo, at det kunne hun godt. Jamen, det er lidt det, der er forfærdeligt. Det kan vi ikke bare holde her, altså. Jo. Det er da det, vi gør. Skal vi bare have en kop kaffe alle sammen og noget gæk? Okay, jeg vil gerne have det.
Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Du tænkte i hvert fald ikke på det. Jeg tænkte i hvert fald ikke på Star Trek og Kardashians. Og så er det, og den er drevet af frivillige? Ja, siden 1992. Siden 1992. Ja, der blev en biografforening, fordi det var i led med, at der var jo en biograf uddannelse, hvad hedder det? Men der har jo en biografskole. Ja. Vi har en vagt en gang i måneden, men juli måned, den kører sådan på sommerferie, så kan man sådan melde sig på en plan og sige, jeg vil godt lige hjælpe lidt til her. Får man så græsbillere? Ja, ja. Det mangler også bare. Okay, jeg vil gerne være frivillig. Og så må vi se alle de film, vi vil. Ja. Hvor mange sale er der? To? Vi har to. To. Og så er der den store etteren, det er ja. Med Dolby. Ja. Okay. Den anden, der var forbedtet. Ja, okay. Ja. Har der været bio her siden 1924, kan jeg se, der ja. Står på. Det er ret imponerende. Mm-hmm. Der var det kun den her. Det var i 1972, tror jeg, det var. De lavede den lille nede sat nede i kælderen. Og vi har kun haft plads til flere førhen herinde. Okay. Der betalte noget mere tæt. Nu er det lidt færre. Før en dag var det 222, vi kunne have derinde. Der havde vi også spillet Kong. Den er så blevet revet ned nu. Og det var publikum selv, der bestemte det. Okay. Fordi man lavede to tegninger. No. Og så valgte publikum selv, at det skulle være den. Uden at spille Kong. Det var en lille sag. Det kan være 48. 48? Ja. Færdeligt godt tænke mig at se, hvordan sådan et operatørrum kommer til at se ud. Fordi jeg har aldrig nogensinde været sat. Det er sådan bedte, den her. Nej, det er også fint nok. Så I kan se den store, hvis I vil det også. Meget gerne. Meget gerne. Det er også her, vi har fyrrum også. Det er simpelthen ikke bedte, ja. Det er et operatørrum. Jeg er nødt til at få den anden ud, fordi du kan have begge dele herinde. Nej. Så det er simpelthen projektoren, det der? Ja, den armer det. Der er sådan en blæser, der sidder oppe i. Nå, og så styrer man det hele fra den computer? Ja. Okay. Det der reklamer, så kører jeg så igennem sådan en mediekontroller her. En medieplayer. Hvordan får I egentlig filmene? Nogle af dem kan vi hente fra et netværk. Nå. Og nogle af dem får vi sådan en ekstra harddisk, som vi skal så kopiere ind. Ja, okay. Men det er ikke nok, man skal også have sådan en licens. Og perioden, man kan spille den, den er i. Og når den udgår, så skal vi have en ny, ellers kan vi ikke spille film. Og sådan den ligger væk. Nå. Det ender nok med, at man ikke skal have det på harddisken, men bare downloader det. Ja. Men det tager sådan en hel uge at gøre. Og downloade en film? Ja, fordi den fylder ret meget. Hvad fylder sådan en film cirka? Avatar, den fylder vist 250 GB. Ja. Den der, I skal se, den er så kun 2K. Der er ikke så mange film, der optager 4K. Det er der ikke. Jeg tror faktisk, de fleste var i 4K. Det er 2K det mest. Fedt. Skal vi videre til den store? Eller jeg ved ikke, om er den færdig, filmen? Nej, den kørte op stadig. Nej, nå, så må okay. Vi lige vente. Nej, men I kan sagtens komme op på bordet. Vi har kørt over, selv vi skal køre. Okay, det er os. Jeg kan se, det er alle komponenterne til alt. Og det er alle Atmos-komponenterne? Ja. Jeg kan se forskellige lydkanaler også. Hvordan fungerer det? Hvad kan være alle de der... Men det er hver kanal kan spille hver sin lyd. Nå. Så instruktøren kan vælge, hvor fanden højtaler en lyd skal komme. Okay. Hvor mange kanaler er det? Se, hvor mange det er. Jeg tror, det er 50-60 stykker. Hvis det er lyden her, eller igennem der. Okay. Det er så lidt bygget op på en lidt anden måde her, end lydrunden. Ja. Hvad kan du se? Det er tidslinjen, der her. Man kan simpelthen se, hvornår den tænder. Og fordi der er sort her, det er fordi, at det der omskiftning, det skal ske, inden der kommer billede på. Ja. Det betyder så, at der, så lyset det slukker under, når der kommer sådan en reklameform, der skal tage 3D-briller på. Nå, på den måde. Så kan man se de streger, der hører tæt den der. Og så kan man så se, at det er så trailersne, der kommer dernede med ja. War Planet of the Apes og Thor. Ja. Okay. Så kan du se, hvad volumen på... Ja, men det kan man altid gøre manuelt også. Ja. Hvis man synes, det er for højt sat, så kan man altid selv skrue det ned i salen. Ja. Jeg kan forestille mig, at det ikke er helt billigt at få Dolby Atmos. Nej. Jeg tænker, vi skulle have højtalt det hele, det halvdelen af næsten af gulvet, der han foran, der det var fyldt op med en bjerg af kasser.
Det var en højtaler. Og som der skulle flyttes rundt og... Ja, som skulle sættes op. Åh. Oh. Okay, skal ikke lade til, der var højtaler over det hele. Undtagen. Ja. Der, det er det eneste sted, der ikke er højtaler. Ja. Ja, altså man køber dem til at sætte det op. Ja, det mener jeg. Ja. Men det er, også næsten, det er også kun dem, der må sætte det op noget af det, ikke? Altså man må jo ikke bare... Det skal teste, fordi alle højtaler, så det kan matche dem, de er fokuseret på midten alle sammen. Okay. Så er de sat op. Ja. Så hvor er de bedste pladser i salen? Det er ikke lige fundet ud af nu, fordi da de har lavet sådan en lyd, nu skulle være lige gode alle steder, men midten det er jo nok det bedste, fordi der er de fokuseret. Jeg kan godt lide den her oversat fra Kodak's Troubleshooting for the Protectionist 1983. Hvorfor man så sådan en til hver? Sådan en, nej, nej, det er fordi, det er jo lidt specielt egentlig, fordi det var optaget i IMAX. Nå. Så skal man køre den lidt anden format, end man er vant til. Åh, ja, okay. Så var det blandt andet også med den nye Ghostbusters, den skulle vi køre i widescreen. Ja. Og der var et sort, hvad det hedder, streg for oven og for neden. Men det er fordi, der var noget af effekten, der overgik over det. Nå, okay. Så I får simpelthen instrukser fra... Ja, hvis det er sådan noget specielt nogen. Ja, okay. Men så passer det sig selv, når det skal skiftes over til det næste, eller? Ja. Det er i bunden her. Her kan du se, hvad der er koblet på. Stoplys og så videre. Og så står den på skældene, det har jeg gjort. Så når det er færdigt, så går den over på musikplæren. Og så lampen tænder, og alle dem slukker og så videre. Ja, okay. Det kan jeg også gøre manuelt. Ja. Vi har ikke set, hvordan sådan frem til ud. Nej. Vi har en enkelt masse større, men det er lidt for banen her. Hvad er det for en film? Det ved jeg så ikke lige. Kan vi gætte den scene? Gætte den scene? Det er et eller andet med noget med skiløber. Ja. Han er der ny. Ej, den er amerikansk. Hvornår skiftede I til digital? Det gjorde vi lige den op til Avatar. Og Avatar, det var skiftet? Ja, okay. Der kom sindssygt mange på sidste måned. Nu de skulle bare se 3D alle sammen. Så alle biografer de skiftede stort set? De gik hurtigt derefter, men vi var egentlig først. Ja. Men så gik de hurtigt derefter. Og de var simpelthen nødt til, fordi alle producenterne de begyndte at lave kun digitalt. Så var det jo nødt til det. Ja, ja. Nå. Men der stod sig ikke lavet nogen rigtig mere på strømmen mere. Ja, det er meget dyrere. Den går altid flet. Skal du have noget slik også? Nej, jeg har det. Nå, du tager bare mit slik. Jamen, det er altid godt at vide. Michael Keaton var god i den. Ja, Mike. Ja. Michael Keaton var virkelig god i den. Vi skal have højere lyd. Vi skal prøve en 7'er sal på og, her. Og skrue den fra 4,5 op til 7. Kæft, det er god lyd. Man. It's not scared for little guy, right? Chris Bananas. Der var i, det var level 10. Ja, det var fedt. Ej, det kunne man godt. Ja, vi skal altid level 7. Alle film skal være i 7 fra nu af. Og vi har faktisk en lille biograf, der får sådan til at blive ud, vi spiller for højt. Er det ikke? Nå. Sådan har vi, det skal være opad. Ser de der under film. Ja. Det er også sjovere. Vi har så stort et publikum her i biografen. Ja. Vi spænder jo helt fra opera bio til docs bio til alle de der specielle særfilm, som de her synes kan lide. Franske film og alle ting. Ikke også? Og så kommer der så alle action selvfølgelig, alle de nye film. Ja. Det er faktisk Danmarks, så vidt jeg ved, så er det Danmarks ældste biograf. Næste. Der er bygget som rigtig biograf. Nå, okay, godt. Ja. Nej, det er ikke en korsør. Ja, den er bygget som rigtig biograf i sin tid. Den er bygget i, hvad er det, 90 år gange, 27. Da jeg startede med at komme her, der var der så direkte ind i salen her. Ja. No. Og så den gamle Victoria på 8, der står i gården. Ja. Nej, den har vi ikke set endnu. Åh, oh, den står herude. Skal se. Og så har vi så tandhjul over til den her. Hvor vi så tager nogle store spoler på.
Der kunne være 5 km film på hver skole. Det svarer så til 3 timers film. Okay. Ja, okay. Så det kan vi køre i en række, uden at skulle... I gamle dage, der havde de to med cirka 20 minutter, så skiftede de. Ja, okay. Men vi kunne så samle dem i en lang skole, og så kørte man. Og nu er det bare en harddisk. Ja, nu er det bare digitalt. Det er ikke... Ja. Det er ikke helt så... Nej, det er ikke så... Det er ikke så... Jeg siger der, at man får en harddisk hjem, eller har der sagt, vi får den jo ikke engang hjem på harddisk ret mange mere. Vi downloader dem selv. Ja. Tak for i dag. Ja, tak for. Har I nogensinde set Dalgaards Tivoli? Nej. De begyndte at sende det igen. Det er genialt. Det er simpelthen bedre end Game of Thrones i forhold til, hvordan karakterer de bare bliver udskiftet, og folk der bare bliver sakset. Genialt Dalgaards Tivoli. Bedre end Game of Thrones. Tak for nu. Det var hyggeligt. Tak for kaffe. Det var super hyggeligt. Jeg kom til mors og hjem igen, sikkert.